Hej og velkommen til endnu en video her på vores Tape Connection YouTube-kanal. Vi får ret ofte spørgsmål om, hvordan man bedst og nemmest integrerer en streamingløsning i det eksisterende anlæg. Og det er der selvfølgelig flere svar på, men et af svarene, det er med den her. Det er en Limetree Bridge fra Lindemann Audio i Tyskland. Limetree Bridge er et ret bredt produkt i forhold til, hvad den understøtter af streaming. Den understøtter både streaming fra en lokal netværksharddisk, men også fra en række forskellige streamingtjenester. Hvis du eksempelvis har abonnement på Tidal, Qobuz, Deezer, Spotify eller Hi-Res Audio fra Tyskland, så kan du bruge den her til at få din musik streamet direkte fra internettet. Limetree Bridge er, som navnet antyder, et brugprodukt, og det vil sige, at der er altså ikke nogen DA-konverter i den her. Den kan ikke tilsluttes til en forstærker direkte, medmindre man har digital indgang selvfølgelig. Så det den her gør, er at koble en bro mellem din netværksharddisk eller streamingtjeneste og så din DA-konverter. Så henter du et digitalt signal ud af den via en optisk udgang eller en koaxial SPDIF-udgang, og så får signalet den vej over i din DAC og så videre i din forstærker eller aktive højttaler. Lindemann Limetree Bridge understøtter en hel række forskellige sample rates og formater, og den understøtter 384 kHz PCM op til 32 bit, og den understøtter DSD op til DSD256, hvis man kører en kabelnetværksforbindelse i den. Den kan også godt køre trådløs netværk, men så er man så begrænset til DSD128. Der hvor den så har en begrænsning, det er hvordan den udsender det her signal igen. Fordi den har kun en optisk og en koaxial udgang, og du kan ikke få et DSD-signal eksempelvis den vej ud. Og det er så lidt en sandhed med modifikationer, fordi jeg tror rent faktisk godt, at man i princippet kan overføre et DSD-signal over en PCM-strøm via koaxial, men det er lidt en anden diskussion. Som sagt, så får du altså koaxial eller toslink ud af den her, og det er begrænset til 24 bit 192 kHz. Og før man begynder at rynke for meget på næsen over det, så er det værd at huske på, at det er stadigvæk mange gange højere end CD-kvalitet, så kvalitativt, der er altså ikke noget at komme efter her. Det lyder rigtig godt. Og når jeg siger, at den lyder rigtig godt, så er der sikkert nogen, der sidder og tænker, jamen er det ikke bare et apparat, der skal håndtere et digitalt signal, hvor der skal flyttes nogle 0 og 1-taller fra det ene til det andet sted? Jo, det er den i princippet, men det betyder ikke, at der ikke er forskel. Der er meget stor forskel på de her digitale afspillere, og det er nøjagtigt ligesom, der er forskel på CD-afspillere og CD-drev osv. De har altså deres egen lyd, også selvom de bare skal håndtere det her digitale signal. Den her, den lyder rigtig godt. Jeg synes, den får super meget ud af de her signaler, den får ind, og selvom den så laver den her nedsamling af lydfiler i højere kvalitet end 192 kHz, så gør den det altså med en ret overbevisende effekt. Så man skal ikke lade sig skræmme af, at den er begrænset på den måde. Noget lidt specielt ved den her Lindemann Bridge er, at den måde, man styrer den på, det er med en app, og appen den kan fås til både iPhone og Android-produkter. Og det, at den styres med en app, er der ikke noget specielt i, men det, at Lindemann rent faktisk selv har fået produceret den her app, så det er deres eget produkt, der styrer den her, det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Og det er altså noget, hvor langt større producenter har fejlet gevaldigt og lavet noget rigtig, rigtig skidt. Men Lindemann, de har altså formået at lave en app, der fungerer super godt til den her afspiller. I appen, der har du mulighed selvfølgelig for at bladre igennem din musiksamling på en netværksharddisk, og du kan også gå ind og finde dine albums på de forskellige streamingtjenester osv. Appen er rigtig god, og den kommer med en masse god information om det musik, man afspiller i forhold til kvaliteten af det osv. Man får også vist albumbilleder, hvis man har lagt det på sin netværksserver, og selvfølgelig så får man det vist på diverse streamingtjenester også. Og det her med albumbilleder og data og information om musikken, det er noget, jeg går rigtig meget op i, og det er noget, jeg savner allermest ved at være gået på den digitale side, i hvert fald fra CD'er til streaming. Heldigvis har jeg stadigvæk en god pladesamling, og der er jo ikke noget bedre end at sidde og bladre igennem nogle plader og sidde og læse lidt på coveret og få lidt information om, hvem der har produceret tingene og sådan noget. Og det synes jeg altså er rigtig godt at få med at have den mulighed. Og det bringer mig også til endnu en funktion, som jeg ikke tidligere var inde på. Den her bridge, den kan indgå som en afspiller i et Roon-system. Det vil sige, at hvis du har enten en
Rune Nucleus server, eller en Inuit Zen Mini, der kører Rune, eller en helt tredje hardware-løsning til at køre Rune, så kan den her altså agere som et Rune endpoint, og så kan du bruge Runes software enten på din computer, eller på din smartphone eller tablet til at betjene den her med at høre din musik. Og man må bare sige, at Rune de har ekstremt godt styr på det her med softwaren, og de er fuldstændig umatchet, når det kommer til at både videregive lyd. Der software er ekstremt godt til at håndtere lyd og opsamling osv., men også den mængde information, man får om sin musik, når man sidder og bladrer igennem sin musiksamling, det er fuldstændig uden lige i forhold til, hvad der ellers er på markedet. Så hvis man ikke allerede har tjekket op på Rune og er glad for netværksafspilning, så bør man helt klart gøre det med det samme. De har lige fået en helt ny brugerfladeopdatering, der gør det endnu bedre, endnu lækrere og endnu nemmere at bruge. Som sagt, så er den her Limetree Bridge kun en af mange forskellige løsninger. Den findes også i en version, hvor den har indbygget DA-converter, så du kan sætte den til en forstærker med analog indgang eller et sæt aktive højtalere. Der hedder den som sagt Lindemann Limetree Network i stedet for. Og hvor du får det bedste resultat, det kommer selvfølgelig an på, hvad du gør med det digitale signal, du hiver ud af den her. Fordi hvis du hiver det ud i en rigtig god DA-converter, så vil det være bedre end at tage et analogt signal ud. Så man kan sige, at network-løsningen er den lidt mere kompakte og smarte og enkle løsning, hvor den her det er mere entusiast-løsningen. Lindemann laver en hel række forskellige produkter, også i den her Limetree-serie, og Limetree-serien den er kendetegnet ved at have sådan et blad her ovenpå. Jeg er faktisk lidt usikker på, hvad et Limetree det er. Måske et lindetræ eller sådan noget, men så er det i hvert fald et lindetræblad, der er kommet ovenpå den her. Jeg kan meget godt lide det her design. Det er stilrent og strømlignet og enkelt, og det er noget, der er vigtigt, i hvert fald i min bog. Udover Limetree-serien, så har de også en række andre produkter, blandt andet en forforstærker og 2 forskellige effektforstærkere i en lidt bredere, næsten traditionel bredde hi-fi-serie. Du kan læse meget mere på vores hjemmeside om de her forskellige Lindemann-produkter. Det var alt, jeg havde at sige om den her Lindemann Limetree, i hvert fald hvis videoen den ikke skal ende med at blive alt for lang. I dag, den 18. februar, tror jeg, vi har, der holder vi stadigvæk lukket i butikken i Aarhus på grund af covid-19-restriktionerne. Men jeg forventer, at vi åbner igen den 28. Det håber jeg virkelig, så det er muligt at komme ind og lytte til nogle forskellige apparater igen. Når det bliver muligt, så kig i hvert fald forbi. Vi har de her Limetree-ting stående, og også de lidt større modeller fra Lindemann. Indtil vi åbner igen, så kan du som sagt se på tapeconnection.dk, hvad vi har i sortiment, og der er vores YouTube-kanal, som du tydeligvis har fundet, hvis du sidder og ser den her video i hvert fald. Og så er der vores Facebook på facebook.com/tapeconnection, og vi har vores Instagram på instagram.com/tapeconnection, hvor vi lægger både billeder og stories op, når vi har noget, vi gerne vil vise lidt frem. Så kig forbi en af vores sociale kanaler, og så håber jeg, at vi snart ses i butikken. Ha' det godt.